At vi har valgt at lave denne udstilling med Per Krog, fordi han kanskje er den kunstner ud over Munch med størst international gennemslagskraft i den moderne periode. Og særligt denne periode, som vi fokuserer på fra 1918 og frem til 1930, er interessant, fordi netop mellemkrigstiden har været så central i europæisk kunsthistorie. Og her har vi altså en norsk kunstner, som befinder sig sådan midt i nexus af den europæiske avantgarde. Det er vel strengt taget 30 år siden, at der har været en større Per Krog-udstilling i Oslo.